Skal han lave et eller andet mønster? Eller han, han prøver at skrive noget, måske. Han skriver... Skriver han hej? Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen til en ny episode af Pontus Plus Plus. Og jeg ved godt, jeg sagde i sidste episode, at jeg ville bygge det der tårn færdigt til i dag. Men det der tag, ikke? Det der tag, deroppe, det er... Det er lidt af en udfordring, fordi jeg ville have det af det her Nether Ward Break. Der var jeg simpelthen nødt til at få farmet en masse af det her, men på det tidspunkt, der havde jeg slet ikke noget. Jeg havde faktisk en lille smule, som Emil havde fundet, men for tog det lang tid. Og så det der med at bygge det og lave den rigtige form og sådan noget. Jeg prøver lige at gå herned og kigge på det. Det er ikke, fordi det er en stor succes indtil videre. Jeg skal også have lavet nogle detaljer her og med det her og sådan noget, og måske noget mere træ imellem. Det er i hvert fald ikke færdigt. Der skal i hvert fald være lige så mange detaljer på, som der er hernede. Fordi det synes jeg ser super godt ud. Det er bare det ovenpå, der ikke helt er fuldt med. Men der er jeg altså ikke nået til endnu. Men jeg har fået lavet en masse ting i mellemtiden. Jeg har også været en lille smule nede og mine. Og så har jeg fået gravet ud i det her lille lokale. Fordi jeg tænker, at vi er nødt til at have en fiskefarm til at få bøger med. Fordi jeg skal have noget mending. Og jeg har ikke tænkt mig at sætte mig ind i villager breeding endnu. Fordi det er en stor opgave. Og jeg har ikke tid til store opgaver lige nu. Og det er simpelthen så hårdt, når der er så mange ting, man gerne vil i gang med. Jeg vil bare gerne virkelig, virkelig ønske, at der var sådan, det ved jeg ikke, 30 timer mere i døgnet, hvor jeg lige kunne sidde og spille Minecraft. Men de timer har jeg ikke. Men til gengæld, så var der en, der skrev en kommentar om, at hvis jeg breedede to ræve, så ville ungen være sådan en slags tæmmet, kan man sige. Den ville i hvert fald stole på mig og beskytte mig. Og de her to ræve, de spiser jord, og de spiser seeds. Men nu prøver vi at få dem til at spise bær. Så en til dig, og en til dig. Ej, nu skal du ikke spille så kostbar. Hallo? Hvorfor spiller du kostbar? Sådan. Nu må den sidde. Prøv lige at se den her lille... Hallo, du skal ikke lægge dig til at sove. Jeg vil lige være kigge på dig. Ej, den er mega sød. Helt vildt sød. Hvad gør vi så med den? Så venter vi vel til, den rejser sig op, eller hvad man siger, til den bliver stor igen. Hold da op, mand. Dens hoved er større end dens krop. Det er sindssygt, det der. Nå, dem må vi have et par stykker af. Det er da helt vildt fedt, at man sådan kan lave en lille minirev. Så kan vi lige kaste nogle bær ned til dem. Så kan det være, at de kan spise dem. Den kunne i hvert fald spise den ene der. Og så kan det være, den anden også vil. Det ved jeg ikke. Det er op til dem selv. Men jeg har igen fået lavet lidt ekstra storage, fordi jeg har været i Nether og fået samlet rigtig mange ting. Og jeg kunne godt tænke mig at lave en shop med det her og med det her. Fordi at, ja, når man endelig er ude i Nether, så kan man lige så godt samle en masse på én gang. Og måske skal vi også have glowstone egentlig. Men så skal jeg selvfølgelig have mere af det. Og så ved jeg ikke, om I kan huske, at jeg fortalte om, at når man stod her i det her udkigstårn, så kunne man se ting, der skete ude i horisonten. Og der sker altså ting ude i horisonten nu. Og det ting, der sker, det er, at der er simpelthen blevet bygget en kæmpe bastonjekiks. Og det er Emil. Og det tør jeg godt indrømme. Det er min kæreste, ham tossen, der bygger en bastonjekiks. Men jeg er sikker på, at det kommer til at blive rigtig flot på et tidspunkt. Okay, og så er jeg taget hen til spawn. Og det er ikke fordi, det er super overvældende med, hvor meget der er blevet bygget indtil videre. Der er blevet bygget den her ægge- og kyllingshop af Caterina and a Brave Knight. Og så er der blevet bygget en ny portal af Trentnik her for nylig. Og den ser så flot ud. Det ligner virkelig noget, jeg virkelig godt kan lide. Men ellers er der ikke rigtig bygget så meget andet, og det tænker jeg da, at vi skal lave om på i dag. Fordi jeg kunne godt tænke mig at lave et lille bambusfæld selv, halløjse. Det kommer ikke til at blive noget, jeg tjener penge på, fordi bambus er så nemt at gro. Bare man har et stykke, så har man 10.000 på 5 minutter. Ej, måske ikke helt så meget, men jeg kunne godt tænke mig at lave et lille hus lige heroppe på bjerget, hvor at der så kommer til at være bambus rundt om, og så kan man bare tage det, man vil. Og det tænker jeg egentlig bare, at jeg går i gang med. Måske laver jeg noget timelapse, måske siger jeg til, når der er noget spændende. Men jeg kommer i hvert fald ikke til at optage det hele, fordi at det bliver lidt for langt.
jeg tror ikke, du er velkommen her. Kan du komme tilbage igen på talen? Du skal altså absolut ikke være herinde. Det er vores barn, og du er ikke velkommen. Se, så den vej, fætter. Jeg håber ikke, at han tænker, at det var min skyld, at det gjorde ondt på ham, det der. Ind tilbage i... Sådan. Ej, så nogen kan vi altså ikke have herude. Man kan da heller ikke bygge noget i fred, uden der kommer folk og lægger sig på mit bygning. Altså, Grip lå også her lige før. Og det var da mildest talt irriterende. Hvad koster det at lege nat i din køjeseng, spørger hun. Det koster 1 million bucks. Mindst. Nej, det er ikke nok. Det er det simpelthen ikke. Og det er heller ikke nok. I kan ikke lege mit hus. Nå, men indtil videre har jeg egentlig bare bygget det samme, som jeg har i basen over ved... min egen base. Mit lille udkigstårn, det er egentlig det samme her, sådan nogenlunde, ikke? Og så skal jeg bare bygge lidt et lille tag her, fordi udkigsbasen, den fortsætter jo opad og går ud og sådan noget, men her, der skal jeg bare have et lille bitte tag. Og så skal vi have pondus, skulle jeg til at sige. Vi skal have bambus hele vejen rundt om, og så kan folk bare komme og fælde, og så skal de bare lade være med at fælde det hele. De skal bare lige efterlade bunden. Altså, hvad sker der her? Så bruger Gribkøjen kommer og bruger mit hus som en seng, og så skyder han pile efter mig. Hvad laver han? Ej, hallo? Det er en nylagt guld, det der. Helt nylagt. Hvad bilder du derind? Jeg ved ikke, hvad der sker. Man kan ikke bygge i fred, når man er i spawn. Det kan man simpelthen ikke. Skal vi prøve at gå ind i hans pil? Så skyder han ikke. Ah, så kan han lære det. Skal han lave et eller andet mønster? Han prøver at skrive noget, måske. Han skriver han hej. Ej, det er simpelthen kunst, det her. Der står helt sikkert hej der. Ej, hvor er det smukt. Og hvad står der herinde? Står der noget der? Næh, det er Vullepyg. Jeg kan godt se, hvad der står der. Der står hej. Ej, jeg kan ikke stave. Thank you.
Og så blev jeg endelig færdig med min lille bambusmark. Jeg kalder det Bedunas bambusmarker, og jeg ved ikke hvorfor. Jeg kunne lige så godt have kaldt det en jeg kunne lige så godt have kaldt det en farm eller en shop eller sådan noget, men jeg kalder det Bedunas bambusmarker, fordi jeg synes det klinger sådan lidt hyggeligt og lidt dejligt, ikke? Men nu skal vi da ikke trække spænding ud længere. Vi skal da se på, hvad det er, jeg har fået bygget. Og det ser sådan her ud. Lad os lige kigge ordentligt på det, ikke? Jeg har fået bygget det lille hus, som I så i timelapsen, og så har jeg fået sat lidt skilte op indeni, hvor der står, velkommen til Bedunas bambusmarker. Høst gerne så meget du vil, bare efterlad det nederste skud. God fornøjelse. Og så kan man ellers, hvis man har noget til over, så kan man lige putte det i de her kister her. Det er så ikke kister, det er barrels. Det er lige meget. Men det er i hvert fald til det. Jeg har ikke tænkt mig at sætte nogle skilte om, hvad de er til, fordi det ved jeg ikke. Hvis folk ikke har set mine videoer, så er det også bare deres egen skyld, ikke? Men i hvert fald, så er der bare plantet bambus hele vejen herover. Og så er vi så helt omme bagved, og så kan man ellers bare komme, og så kan man gøre sådan her. Og nogle gange er det måske lidt svært, og det der med kun at høste det nederste skud. Men det må man altså lige leve med. Og hvis ikke man kan leve med det, så kan man bare plante det hele igen. Nemlig alle blokkene her inden for de her mure her, de er fyldt med bambus. Og man kunne godt lave en smart bambusfarm, der ligesom fældede sig selv og sådan noget. Men jeg synes, det her det er lidt hyggeligere, at man ligesom er ude i en bambusskov selv og fælde en hel masse. Fordi jeg synes ikke altid, at det skal være super effektivt, og at man får mest muligt på kortest mulig tid. Nogle gange skal det bare være en lille smule hyggeligt, ikke? Ligesom den her solnedgang i baggrunden. Det er virkelig hyggeligt, og det er min bambusfarm også. Men jeg havde som sagt ikke tænkt mig at tage penge for det, fordi prøv lige at se, hvor lidt jeg har fældet, og hvor kort tid det har taget, og hvor meget bambus jeg allerede har fået. Og det vokser på ingen tid. Se, det er allerede på vej op. Så derfor så tænker jeg, at der er ikke nogen, der gider betale for det her alligevel. Så det er bare, kom og fæld gratis juletræ, hvis man er til bambusjuletræ i hvert fald. Ellers så er det bare, kom og fæld bambus til din egen lille pandahave. Og så smider jeg lige det her. Men jeg blev faktisk rigtig tilfreds med det her. Jeg synes, at den her bygning er blevet rigtig fin. Og jeg ved godt, at jeg måske er lidt overforbruger af de her lanterner. Men jeg synes bare, at de er så fine. Og jeg kan simpelthen ikke gøre for det. Det kan jeg ikke. Men nu vil jeg efterlade det her. Og så se, hvad de andre siger til det. Jeg håber, de kan lide det. Og vi skal også lige kigge på det på afstand. Jeg synes, altså det kan godt være, at der er nogen, der synes, at det der bambus er for meget. Men jeg synes, det er ret hyggeligt. Virkelig hyggeligt. Ja, hvis de vil brokse, så vil de brokse, ikke? Men så igen, jeg tror ikke rigtigt, der er nogen, der vil brokse, fordi i sidste sæson af Pontus, der havde vi en stor mand, der sad på et toilet. Jeg tror, at de der bambus, det er fint. Det er nok lidt mere fint, end en mand, der sidder på et toilet. Jeg tror nok, han hed Thomas. Og så er jeg taget hjem til mig selv igen, og prøv lige at se min kæmpe store bærfarm i baggrunden. Den er godt nok blevet stor, og nu er det altså på tide, at vi fælder den, fordi jeg har nemlig fundet den perfekte prank, som vi skal pranke en med i dag. Og hvem det bliver, det fortæller jeg lige om lidt, men inden vi gør det, så skal jeg lige have fældet den. Og bum, så gik det lige 10 minutter eller sådan noget, og nu har jeg fået fjernet det hele og lagt i de kister, der ligger lige hernede. Og hvor ser det dejligt ud, at der er fuldstændig ryddet for bær igen, undtagen lige selvfølgelig herover ved min bro, hvor det er meningen, at det skal være bygget, men nu er der ryddet, og det betyder, at jeg kan komme i gang med at bygge et flot hus eller et eller andet, ikke? Men nu skal vi simpelthen til at se, hvor meget vi har fået samlet ind. Vi har det her, og vi har det her. Og det skal jeg have transporteret over til Trendnik, fordi det er hende, jeg har tænkt mig at prank i dag. Og så skal jeg ellers bare placere dem her i hendes base, sådan over det hele. Bær alle vejen i Trendniks base, og det bliver så fedt, mand. Og jeg lukkede hende til at fortælle mig, at hun ville logge ud inde i sit hus, og jeg tror, det er det her hus, hun mener, når hun siger, hun lukker ud inde i sit hus, når hun lukker ud. Og det vil sige, at vi skal hele vejen rundt om, skal vi bare have fyldt op med bær. Sådan så, når hun kommer ud, så kan hun ikke gå nogen vej, medmindre hun laver en sti ud og kæmper sig ud som en rigtig eventyr. Okay, jeg er måske ikke nået så langt endnu, men det gik lige op for mig, at inden jeg fylder op med alle de her bærbuske, så er jeg jo ligesom nødt til ligesom at sætte beskeden først. Fordi ellers så skal jeg jo være en jungle-eventyr og kæmpe mig ind igennem alle de buske for at sætte den igen. Og det har jeg ikke tænkt mig at gøre, så nu placerer vi den lige her til at starte med. Og jeg tænker, at det bare bliver her i døren, fordi så er man sikker på, at hun ser det. Måske herop. Ja, for der kommer nok til at fylde flere skilte, så jeg skriver, kære Trendnik. Så, kære Trendnik, du er sød som en milliard sweet berry bushes. Bær over med mig. Altså, bær over med mig, ligesom i det der, det er et bær. Og så KH, hemmelig beundrer.
og... Au! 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 Hun kommer til at hade det her. Men så er vi ude igen, og så fortsætter jeg lige med det her bærværk. Og så er jeg endelig tilbage, og jeg tror muligvis, der er gået en time eller mere siden, at jeg optog sidst. Men nu har vi simpelthen resultatet klar. Jeg er færdig med min prank på Trendnik, og I kan se den lige her. Jeg har lavet mig en lille platform heroppe, fordi at jeg var lidt bange for at falde ned. Men pranken er lige her. Jeg har sat berry bushes alle vejen. Vi prøver lige at zoome lidt ind, så der er hele vejen rundt om huset. Og hele vejen herover og her, og her, og så ude i kanterne, der har jeg sådan ligesom prøvet at fade det lidt ud, ved ikke at sætte så mange, og det er heller ikke lige alle sammen, der lige er groet ud endnu, men det kommer de helt sikkert til, inden at hun kommer på igen. Og så kommer hun til at være lige inde i det der hus, hvor vi satte den besked der, og det bliver så fedt. Og jeg er lidt bange for, om hun bliver sur, eller ked af det, eller et eller andet, fordi det kommer nok til at tage i hvert fald et kvarter og fjerne alle dem her. Hvis hun er heldig. Men i hvert fald, hvis det er alt for trist det her, så må du undskylde, Trendnik. Så må jeg lige give et lille glas ananas saft med en lille paraply eller et eller andet. Fordi at det her, det er ret vildt. Det er ret vildt. Og jeg ville have at skulle fjerne det selv. Og jeg har simpelthen også bare hadet at gå og fælde den her farm for at plante den igen dobbelt så meget. Og nu kommer det nok til at tage hende dobbelt så lang tid at fjerne den, som det tog mig. Nok lidt mere, fordi det også er placeret op ad bakkerne og sådan noget. Det bliver et helvede. Det gør det virkelig. Men det er fedt. Det er det. Det er virkelig fedt. Men det var alt for den her video. Hvis du kunne lide den, må du meget gerne smide et like. Og hvis ikke du subscriber til min kanal i forvejen, så håber jeg, at du har lyst til at gøre det. Og hvis du har idéer til andre pranks, jeg kan lave på folk, så skriv dem ligesom en kommentar. Og så håber jeg ellers bare, at vi ses i min næste video. Hej hej!